Hey, Biggie Bricks her. Går du over, hvordan du skal opbevare alle dine løse Lego-klodser, og måske hvilken opbevaringssystem du skal vælge til at starte en Bricklink-butik med, jamen så ring på, så giver jeg mit bud på, hvilken opbevaringssystem jeg vil vælge, hvis jeg skulle starte en Bricklink-butik i dag. Og husk nu, hvis du ikke allerede har gjort det, og du gerne vil have flere tips omkring Bricklink, og følg mig i, hvordan jeg starter og kører min Bricklink-butik, jamen så tag lige at få trykket på den abonner-knap, så du ikke går glip af noget. Men ellers, så lad os prøve at kigge på det. Jeg har valgt at kigge på 3 forskellige opbevaringssystemer. Alle sammen nogle, man kan købe i fysiske, landsdækkende butikker her i Danmark, da jeg tænker, at det er det, de fleste de vil starte med at se på, når de skal vælge et opbevaringssystem til deres Lego. De 3, som jeg har valgt at se nærmere på, er Raco skuffereoler, som man kan se her. De kan fås i Harald Nyborg, hvor de har 3 forskellige modeller. C1144, som indeholder 40 lille skuffer, 3 mellemskuffer og 1 stor skuff, og den koster 199. Så er der C934-modellen, som indeholder 30 lille skuffer, 3 mellemskuffer og 1 stor skuffe, og som koster 169 kroner. Til sidst så er der C918-modellen, som indeholder 18 mellemskuffer og koster 189 kroner. Så er der Mitsutomos skuffereol, som kan ses her, og den indeholder 30 lille skuffer, 9 mellemskuffer og koster 149 kroner. Den kan også fås i Harald Nyborg. Til sidst så har vi Stanley skuffereoler, som blandt andet kan fås i Bauhaus og Stark. Priserne på de 2 forskellige modeller, jeg har brugt, er dem, jeg forhandler mig frem til i den lokale Stark, og jeg derfor ved, at de kan købes til den pris. Ved Racos og Mitsutomos modeller har jeg gået ud fra butikspriserne, da det endnu ikke er lykkedes mig at forhandle om priserne i Harald Nyborg, og jeg har ikke kunne finde dem andre steder til nogle billigere penge. Men Stanley har 2 forskellige modeller, nemlig en med 30 skuffer, som kan købes for 125 kroner, mens modellen med 9 skuffer kan købes for 115 kroner. Der findes også mange andre modeller, som blandt andet kan købes på nettet, men det er de her 3 modeller, som jeg har vurderet til de mest almindelige på markedet, og derfor har taget udgangspunkt i dem. Jeg har taget udgangspunkt i 3 forskellige kriterier, som jeg har vurderet de forskellige opbevaringssystemer ud fra. Det første kriterium er prisen per skuffe, altså hvor meget opbevaring får man for pengene. Det næste kriterium er fleksibiliteten på de forskellige skuffer. Her kigger jeg på, om skufferne kan opdeles, og hvad det koster, samt om de kan stables, så de ikke fylder så meget, hvis man har nogle tomme til at stå. Det sidste kriterium, som jeg valgte at kigge på, er fleksibiliteten på selve skuffeelementerne. Altså, kan jeg få skuffeelementer med de størrelse skuffer, som jeg ønsker, og pladskraven til de forskellige elementer. Men lad os se på det første kriterium, nemlig prisen per skuffe. Den dyreste af de 3 modeller er Stanleys modeller, som har en pris per lille skuffe på 4 kroner og 17 øre, mens prisen på mellemskuffen er 12 kroner og 78 øre. Jeg har derfor valgt at give dem 1 stjerne ud for det her kriterium, da det er den dyreste model. Den næstdyreste, eller næstbilligste, er Racos modeller, som har en gennemsnitspris per lille skuffe på 3 kroner og 93 øre, en gennemsnitspris på mellemskufferne på 8 kroner og 73 øre, og en gennemsnitspris på de store skuffer på 23 kroner og 55 øre. Ud fra det har jeg valgt at give Racos modeller 2 stjerner ud fra det her kriterium. Modellen med den billigste pris per skuffe er Mitsutomos model, som har en pris per lille skuffe på 2 kroner og 61 øre, og en pris på mellemskuffen på 7 kroner og 84 øre. Mitsutomos har derfor fået 3 stjerner ud fra det første kriterium. Det næste ting, som jeg kiggede på, var fleksibiliteten på de forskellige skuffer. Den model, som jeg vurderer er mindst fleksibel, er Mitsutomos model, da skufferne kun kan opdeles i 2 rum, og nogle af de andre modeller kan opdeles i flere rum. Ud fra min egen erfaring, så vil jeg egentlig gerne optimere brugen af mine skuffer så meget som jeg overhovedet kan, og jeg vil derfor gerne have, at skufferne de kan opdeles efter det behov, som jeg har. Og derfor så har jeg så valgt at give Mitsutomos model 1 stjerne ud fra det her kriterium. Både Stanleys og Racos modeller er begge rimelig fleksible, da både de lille skuffer og mellemskufferne kan opdeles i 3 eller flere rum. Jeg har vurderet, hvilket igen er ud fra min egen erfaring, at 3 rum er passende, og der er ikke behov for mere opdeling, da rummene så bliver for små. Der er desværre ingen af modellerne, som kan stables oven i hinanden, hvilket jeg savner ved alle 3 modeller, da det gør, at de fylder væsentligt mindre, når de ikke står i reolsystemet. Jeg har valgt at give Stanley 2 stjerner, da deres opdelere til skufferne er forholdsvis dyre, for de koster omkring 4 kroner stykke til de lille skuffer og 6 kroner stykke til mellemskufferne.
Og det betyder selvfølgelig, at Racus modeller får de 3 stjerner, da deres opdeler er væsentligt billigere, nemlig omkring 50 øre stykke til de lille skuffer, og 1 krone og 25 øre til de mellemskuffer. Den sidste ting, som jeg kiggede på, var fleksibiliteten på selve skuffeelementet. Her vurderer jeg igen, at Mitsutomos model er den mindst fleksibel, da der kun er én model, hvilket ikke giver mulighed for at købe den type skuff, som man nu har behov for. Og her tænker jeg på, jamen, har man behov for små skuffer, mellemskuffer eller store skuffer? Samtidig er modellen ikke lavet som et systemelement, som gør, at den låses, når elementerne stables oven på hinanden. Derfor får Mitsutomos model 1 stjerne. Modellen, som får 2 stjerner, er Racus model. De har nogle forskellige modeller at vælge imellem, men det er kun modellen med mellemskufferne, som man kan få, hvor der kun er den ene type skuffer i. De 2 andre modeller har forskellige skuffestørrelser, og det betyder, at hvis man kun mangler nogle lille skuffer, jamen så kan man ikke få en model, som kun har det. Det er dog muligt at købe på nettet, men dem, som jeg har fundet, har også en meget højere pris per skuffe, og jeg har derfor valgt at give Racus modeller 2 stjerner på det her område her. Det betyder selvfølgelig, at Stanleys model den får 3 stjerner, og det gør det, fordi jeg mener, at det er de mest fleksible, da man kan købe en model med den type skuffe, som man nu har behov for. Samtidig er så modellerne de er lavet som systemelementer, hvilket gør, at de er nemme at stable, da de låses, når de stables. Det betyder selvfølgelig, afhængig af, hvor højt man stabler dem, at man kan nøjes med at skrue det nederste fast, og man kan nøjes med at skrue det øverste element fast, uden at dem indimellem de kan flytte sig. Samtidig så betyder størrelsen på selve skuffelementet også, at det er nemmere at tilpasse dem til den plads, man nu har. Et eksempel det er, at hvis man har plads til skuffereoler i 2 meters højde, jamen så kan man have 8 styk af dem med 30 skuffer i, hvilket giver 240 skuffer i alt. Hvis man sammenligner det med Racus C934 model, jamen så kan der være 4 skuffeelementer, hvilket i alt giver 136 skuffer. Og der får væsentligt flere ved Stanleys model, og derfor så har jeg valgt at give Stanleys modeller 3 stjerner ud fra det her kriterium. Alt i alt betyder det, at Mitsutomos model, jamen den tager 3. pladsen med 5 stjerner, Stanleys model den får 2. pladsen med 6 stjerner, og Racus modeller får 1. pladsen med 7 stjerner. Det var sådan lige en lille gennemgang af nogle af de forskellige opbevaringssystemer, man kan bruge til sit Lego. Og så kan man lige spørge sig selv, jamen hvis jeg nu har valgt at rangere Racus opbevaringssystem lidt højere end Stanleys, hvordan kan det så være, at jeg har valgt at køre med Stanleys opbevaringssystem herhjemme med mig? Jamen det er egentlig fordi, at allerede inden jeg startede med Bricklink butik, jamen der havde jeg allerede nogle af de her skuffer her fra Stanley, ja, så derfor så virkede det egentlig naturligt at køre videre med dem. Og dengang jeg startede med Bricklink butik, jamen der havde jeg ikke kigget på, som jeg har gjort nu, og hvor det ender at analysere lidt på de forskellige opbevaringssystemer. Så derfor så vidste jeg ikke, jeg vidste ikke bedre omkring det dengang. Derudover, så kan man lige sige, jamen man skal selvfølgelig også gå ind og kigge på, jamen hvad er det for nogle ting, man sælger i sin butik, hvad er det for nogle ting, man skal opbevare, hvor meget plads har man at gøre med. Og hvis jeg skulle ind og vælge et system eller et opbevaringssystem at køre med, hvis jeg skulle starte med en Bricklink butik op i dag, jamen så vil jeg stadig ikke vælge Stanleys system, og det er egentlig på grund af den plads, jeg har at gøre med. Og jeg vil egentlig hellere give lidt mere per skuff, og så få nogle opbevaringssystem, der måske er lidt mere fleksibelt set i mine øjne. Så derfor så vil jeg stadigvæk vælge Stanleys system. Men igen, som sagt, man skal ind og kigge på, jamen, hvad er det for nogle ting, man har brug for i sin butik eller til sin opbevaring, og så vælge ud fra det. Men nu har jeg i hvert fald fået min lille analyse af nogle af de forskellige opbevaringssystemer, man kan købe herude. Og jeg håber, I kunne bruge det til noget, eller i hvert fald har fået noget ud af at se min lille analyse af de forskellige opbevaringssystemer. Så med det, så håber jeg bare, at I ses i den næste video. Og hvis I ikke har gjort det, husk nu at få trykket på den abonner-knap, så I kan følge med, når der kommer nye videoer fra mig. Så ellers, så ses vi bare derude.